Ja, det er mig. Og i dag vil jeg se, om der er nogen, der kan få mig til at grine her på om. De kan det, så følger jeg dem på TikTok. Kort og godt, ikke? Julemanden. Goddag, goddag. Det er dig fra TikTok. Ja, det er det. Ganske korrekt. Du er fucking sej. Jeg mener, at du er min idol. Oh my god! Rækker du tunge af mig? Nej, det er bare ikke til dig. Hvad? Du er inde på Ultra Nyt. Oh my god. Ej. I kan faktisk vinde et follow af mig. Uh-huh. Ja, hvis I får mig til at grine, så følger jeg jer. Ja, lige om øjeblik. Prøv lige vel med det. Ej, det kan du gøre bedre. Ja, ligesom. Du skal komme og join. Åh. Oh. Jeg skal tisse. Og nu er jeg alene, det ved jeg ikke. Ja. Men jeg skal lige subscribe til dig. Oh my god. Du må have god jul. I lige måde. Hej julemand! Julemand! Jeg vil have nogle gaver i år. Oh, vil have? Vil have? Oh, hallo, er det ikke dig, der er den populærste TikToker i Danmark? Oh, jo, det kunne godt være mig. Prøv altså, I skal huske at like til julemand. Ja, like! Like og subscribe, han er den bedste i verden. Okay. Hvis I kan få mig til at grine. Okay, hallo, vent. Hvad sagde den ene balle til den anden balle? Den er så gammel, den ja, men jeg, måske kan han godt lide. Det ved jeg ikke, det kom bag på mig. Der er for meget lort imellem os. Klar. Der er lige en god. Au. Vil du? I dør. Hvorfor? Men Julemand, du er umulig at få til at grine. Nej, jeg er faktisk rimelig nemt til at få til at grine. Er vi på wanted-listen? Det plejer at være sådan, når der er nogen, der spørger, så er det fordi, man har noget på samvittighed. Jeg spurgte ikke! Aløjsa. Julemand. Ja, goddag. Hvordan har vi det? Jeg har det virkelig godt. Det er dejligt. Og hvad med vennerne på Discord? Har de det også fint? Kan du høre dem? Ja da. Du har et helt minut til at få mig til at grine. Og hvis jeg griner, så følger jeg dig øjeblik på TikTok. Et minut. Jeg tror ikke. Det er julemand for Skive. Jamen det er det da. Hvordan har vi det? Vi har det rigtig godt. Har du ondt i øjnene? Jamen det er fordi det lyser. Jeg kan godt se, at det er sådan lidt lille og skarpt. Prøv også bare at spræk endnu. Kan du få mig til at grine? Jeg kan ikke få folk til at grine, fordi altså, nej, det er en virkelig dårlig joke, alle ja. Altså hvis den er dårlig nok, så plejer man som regel at komme til at grine. Det er rigtigt. Hvad får en fisk til at grine? Det var faktisk et godt spørgsmål. Man putter den i kildevand, det man drikker. Ja. Det var smart. Men det fik jo ikke til at grine. Nej, ikke så helt. det var ikke det store latter i hvert fald. Du er julemand. Ja, halløjsa. Er det ikke dig, der er julemand fra Skive eller sådan noget? Jo, det er ganske korrekt. Ja, ja. Hvordan går det? Det går stille og roligt. Hvad skal man gøre, hvis man ikke er så særlig meget julehumør lige nu? Så skal man stå på hovedet og hoppe 3 gange. Okay, det vil jeg prøve. Det virker. Tak for det. Du må have en god dag. Ja, lige måde. Hvad så, julemand? Hvad så? Har I det godt? Jamen, vi har det perfekt. Hvad med dig? Jamen, jeg har det sgu også meget godt. Og TikTok? Ja. At jeg føler folk tilbage, som kan få mig til at grine inden for et minut. Jeg kan sgu ikke få dig til at grine. Man kan jo prøve. Jamen, hvordan? Jamen, det er jo lige det. Det er jo lige det. Oh. Hvad er Julies humor? Ingen ved det. Nej. Fuck mig. nej tak. Nej. Jeg ved sgu da ikke, hvad jeg skal sige. Det mener jeg. Jeg kun får piger til at grine. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad gør du der? Giver dem bare lidt finger. Det vil jeg dig. You got me. Det er fordi, han vil have mig til at sige noget. Ja, men så sig det da. Okay. Er du klar? Ja. Gulerødder! Nej tak. Ja. Det er julemanden! Det er dig! Hvad? Det er dig! Det er julemanden fra hvad? Hvor er det nu? Fra Skive? Julemanden! Ej, julemanden! Hallo. Kan du altså når du som på TikTok? Kan du video? TikTok-video? Er du? Ja, der er jeg også med i. Ja, hvad? Er det dig? Han gemmer sig i containeren. Er det dig, der gemmer dig i containeren? Ja, det er faktisk mig, der lægger containeren, ja. Jeg har været meget artig i år. Jeg har været virkelig artig i år. Jeg har ikke taget Jeg har ikke gjort noget, man ikke må. Nej, den streg i panden, hvad er det? Streg i panden? Ja. Der er da ikke nogen streg i panden. Jo. Kan du ikke tage den?
Kan du ikke se den? Nej. Kan du ikke se den? Nej, jeg kan ikke se den lange næse, hvor også stikker ud. Lige der. Ja. Det er min bekymringsspringer. Hvis I kan få mig til at grine inden for et minut, så følger jeg jer. Okay, jeg har en god joke. Banke, banke på. Hvem der? Orla. Hvem? Orla, det er værd. Du kender mig det godt. Er det dig? Ja! Hvad kalder man en indbagt hej? Hej med dig. Han siger, det ikke er sjovt. Drømmer vi nu, eller glemmer vi blot, at vi viser sig og redder os fra undergang? Ja. Ah, jeg er ikke sat. Hvorfor har du holdt dig for øret? Det er fordi, så kan jeg bedre høre tonerne. Nå. Tak for snakken, det var hyggeligt at snakke. Kommer jeg på YouTube? Sandsynligvis. I lige måde. God jul! God jul! Goddag, goddag. Goddag, goddag, Skive. Hvordan har vi det? Skønt. Dejligt. Du er julemanden for Skive. Det er rigtigt. Hvis du kan få mig til at grine inden for et minut, så følger jeg dig på TikTok. Okay, okay. Hey. Flexing. Ansigt. Ah. Ej, det er godt, det der. Junior, man ryger i kashotten for svindel, men du får tærsk, fordi jeg har lyst. Buk dig. Au. Ja. Det kan jeg ikke. Er du okay sur, eller? Jeg har et testamente, der siger, jule er aflyst. Ah. Nej, det passer ikke. Det er cringe. Åh, hvad er det? Ja, det er normalt smil, altså. Det er et smil. Det er ikke et grin. Pakkes. Bare nogle gode ansigtsudtryk. Det må du have. Det må jeg give dig. Så slap lige af. Julemand! Det er julemand på Skive! Ja. Nej, jeg skal have et billede, jeg skal have et billede, det er sygt, det her. Det er julemanden! Jeg skal bare på arbejdsbukser i julegave. Et par arbejdsbukser? Skal det være nogle smækbukser her, ligesom? Eller? Ja, overalls, ja. Overalls. Hvis I kan få mig til at grine inden for et minut, så følger jeg jer tilbage på TikTok. Og hvad? Hvad har vi? Hvad kan vi sige? Ja. Og du har en af de der talende dukker, ja. Hvorfor banker du med en ulle? Du kan jo ikke banke en julemand. Ja, men jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Det er julemanden! Nej, du skal ikke lige en flue. Hallo, det er min, den der! Det der kan jeg også. Prøv at se her. Er du klar? Ja. What? Og hvad? Hvad? Der er et glas i hans briller. Hey, du grinte lige, jeg fik det lige til grin. Det var et smil. Nej, du grinte, jeg kunne høre det. Altså, okay. Ja. Åh, hvor er du dum, Emil. Ja, hvor er du dum, Emil. Nej. Nu kan du godt lige følge mig tilbage på TikTok, eller? Ja, så skidt da. Er det booster-grotten? Yes. Værsgo. Tusind tak. Ej, hvor cute. Sødt. Åh, tak. Nå, du må have en dejlig dag. Super. Og jeg kommer... Wow. Julemanden. Det er jo dig. Det er jo julemanden. Det er jo dig. Hvad så? Hvad har vi det? Er det dig fra TikTok? Ja, det er mig. Hej. Hej. Hvis du kan få mig til at grine inden for et minut, følger jeg dig tilbage på TikTok. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, bro! Jamen, har du ikke nogen inde på Discord, der sidder og snakker med dig? Nej, det er bare stemmerne i mit hoved. Det er på Discord. Okay. Jeg vil lige google gode jokes. Okay, ja, den har jeg selv puttet på. Okay. Jeg overvejer at give mig med en tysker. Ja? Er det lidt over grænsen? Nej, jeg ved ikke, om det er over grænsen. Det er ikke helt over grænsen, som sådan. Herre julemand. Ja. Jeg har også en julemave. Er det rigtigt? Ja. Jeg har spist for mange brunkager. Nej. Jeg har en nissehue liggende på gulvet derovre. Ja. Og polskolade. Nej, det er jo godt forsøgt. Minuttet er sådan set gået for over et minut siden jo. Ha. Ja, sådan kan det gå. Kan du have en god jul? Ved du hvad? Og i lige måde. Tak for det. Hej. Julemand.
fra Skive.